Nej! I dag, der skal alle vores elever ud på et løb, som vi kalder UDI-løb. UDI-løb, det er udfordre din indre landmandsløb. Et løb, hvor vi kombinerer faglighed og fysik. Et løb, der skal løses en masse forskellige opgaver rundt på vores dejlige jord og ude i den her fantastiske natur, som vi har omkring landbrugsskolen. Ej, her er der ikke slemt. Det er jo sådan, om godt 3 uger, så skal alle vores grundforløbselever hernede i Korinth, de skal i 4 ugers virksomhedsforlagt undervisning, en form for praktik kan vi kalde det, hvor de skal ud og prøve erhvervet af. Nogle skal til Irland, og nogle skal til Holland, og vi har en masse selvfølgelig, der også skal være i med Danmark. Og det kan være en stor udfordring for nogen, som ikke har været vant til sådan at være både væk hjemmefra og alle mulige andre ting, men nu skal de til at stå på helt egne ben og prøve arbejdsmarkedet af. Og det der med, når man får udfordringer, det takler man meget forskelligt. Derfor har vi lavet sådan en dag som i dag, hvor vi presser dem lidt, både fysisk og psykisk. Og så vil vi gerne se, hvordan løser man sådan nogle opgaver, når ikke alting bare er givet på forhånd. Det er også det, der kommer til at ske, når de skal ud i det virkelige liv.